Noget numse, hey. Er der kommet en ny video, eller hvad? Det er der. Jeg har lige skimmet den igennem, kan man godt se. Forstår, jeg kan ikke, når der bliver spillet de facts. Ja, jeg kan ikke mere. Skal vi? Ej, sjov kralle. Vi spiller noget Roblox. Er du seriøs lige nu? Skal man ikke? Ej, sjov Søndergaard. Are you serious right now? Jeg har lavet en smoothie med kold skål før. Altså chat, nu kommer jeg med en ærlig confession her. Og jeg synes, det er modigt af mig at sige det her. Men jeg har vildt ikke spist kold skål særlig meget i mit liv. Hvad jeg kan huske, så har jeg bare tænkt, ad, kernemælk som dessert? Nej tak. Jeg gider engang have det som forret til min fucking madpakke i skolen. Men jeg er begyndt, og jeg har fået kold skål her i år. Der var det fodret nok. Men det er ikke noget, jeg gør mig så meget i. I tilbage til pizza. Men jeg skal være ærlig at sige til, at det er froderen. Og jeg købte også en koldskål for at lade den blive dårlig i køleren, for at så smide den ud, hvilket var lidt mærkeligt. Men det var god pris. 5 kroner for en cheesy koldskål. Så nu skal vi altså i gang med at lave en rucola-salat, så vi kan kombinere den her med. What the fuck? Hvorfor føler jeg, at Arke han er 2 år yngre her? Vi er altså i gang med at lave en rucola-salat, så vi kan kombinere den her med. Er det et gammelt klip, det der? Gå op og sig hej til den, mate. Sad ikke. Okay. Meget gammelt. Ja, hallo? Hvor er du henne? Er du i live? Hallo? Jeg pisser lidt i de bukser, vi har blivet. Er det ham der vil smadre mig, eller hvad? En eller anden, der fucking er bange for et computerspil? This motherfucker right here. Bro, man, der står og siger mig, at han vil fucking nakke mig med en omgang, man. I fucking Herning. Manden har en sølvring på nede fra Alenia, jeg tror, han er noget. Tærm til stjerneboksning, man. Bro, fucking et lower cut bang, og han er fucking smidt af serveren. Ud af mit ud. Jeg kunne lige sådan her en gang også. Han er live lige nu. Jeg kan ikke se, hvem... Jeg kan ikke finde ud af, hvem der spurgte. Jeg kan ikke finde ham. Okay, gift guys. Hør, giv mig den stjerneboksen imod Jackstar. Hvorfor vil alle slås imod mig? Jeg troede bare, gift guys var venner. Jo, mig og ham der, bros, vi er homies. What the feeling? For helvede. Ej, jeg vil faktisk hellere slås mod Ipsguys end Krisegang. Det føler jeg lidt mere værdig fight. Ipsguys, han respekterer jeg. Han lavede game ud til noget, der hedder ASMR. Prøv at smaske igen. Yo! 15-årig krøjs. Nu bliver jeg nødt til at steppe ind her. Nu tager jeg stille alt nu. Jeg har fucking prøvet at sove med folks bag. Det er et fucking gammel klip, det her. What the feeling? Hvad fuck er det for en ged, der her? Du er jeg føler, der er lidt iShow speed over ham her stream her, men jeg føler, han virker så random og mærkeligt, at det faktisk er sjovt. Oh my, jeg tror, jeg vil lide Mikey. Oh my. Underrated. Gjorde han det der lige for noget? Gjorde han lige det der? Jeg ved ikke lige, hvad han er i gang i ham der. Hold da fast. Det er giftet, så tager jeg den. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor har han et bad på værelset? Hvad er det, der foregår? Nej, det er køkken. Han streamer også i køkken. Hvad foregår der her? Der er en seng derovre, der er et bad der er et køkken der er et gamersetup der. Hvor skider manden? Hvorfor går jeg i baden her klokken 2 om natten i fucking t-shirt på stream? Det er det mærkeligste, jeg gjorde i mit liv. Skud til nosagen, XD. Det er jo ved, du bor i København. Average københavnerlejlighed. Til din, hvad hedder din ven? Udskudder. Lad mig spille pækker til porno. Kun aber i burde og wanker. Forstår I det? Count me in, boys! Grunden til, at han gemmer sig bag en maske, det er fordi, han prøver at være en person, han ikke er. Fortæl dem, Hauke! Fortæl dem, mand! Den eneste løve i sandkassen fortæller det, som det er. Og han gider ikke vise sin anden person, fordi alt det, han laver, det er mærkeligt. Og han, altså, jeg ved det ikke, altså. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han er bare fake. Jeg kan bare sige det nu. Du er fake.
Altså, der er ikke meget der. Fortæl dem. Jamen, jeg tror endda også, jeg har en pris om i røven, faktisk. En pris om i røven? Pris om i røven, faktisk. Så. Jeg holder fucking meget af, jeg har virkelig savnet af det her. Det er ligesom i de gamle dage, hvor vi sad her langt ud på de sene aftener og sad og skrev til tøser. Jeg har oprigtigt savnet jer. Hvad lever jeg med mit liv? Hvad lever jeg? Jo, det er en skøtel! Illusion! Wicked. Åh, oh, shit. Jeg kan ikke der. Jeg har aldrig hørt lige på mig. Ved du hvor privilegeret jeg er? Ved du hvor privilegeret? Ved du hvor sej jeg er? Ved du hvor top G jeg er? Jeg har 3 kontra tjen. Og ikke dumme med det. Jeg har 2. Hvad fuck? Nå! Chat, det er derfor, at de er blevet fjernet under corona. Han har nakket dem alle sammen. Papi el Dapetano. Maspis Himmelano. Kalder mig for Papi el Dapetano. Jeg ved ikke, om det er den samme drukstream, jeg har set, som der bliver klippet fra med ham her, eller om det er bare fordi, han drikker hver weekend, men jeg synes godt nok, der er mange drukstream-highlights. Bare smil! 3, 2, 1. Oh. Kom nu! Kom nu! Min mikrofon er godt, den er fra IKEA. Penge koster. Se derover, der er min moster. Mange ting kommer og går, men Søndergaard, han er ikke... for sjov. Når jeg spiser min bagel med hummus og pesto, bliver jeg glad. Kan I følge mig? Jo, hvad skete der? Ja. Men jeg bliver... Shit. Hvis det bliver så seksuelt, jeg får lyst til at sige... Pete! Pete, for filen! Hvis det bliver så seksuelt, jeg får lyst til at sige... What the hell, Pete? Jeg bliver simpelthen så seksuel, jeg får lyst til at sige, åh. Åh, hvor helvede. My guy, Pete. Jeg ringer igen. Hallo? Hallo? Hvem er det? Hallo? Dude. Jeg kan ikke. Jeg lover dig, ham der, han har fået en fed pive, ham der er numse, mand. Fuck, han har det spændende. Fuck! Kom nu, altså! Fuck! Ej, nej, tastaturen. Det er min fars tastatur, det her. Han slår mig ihjel. Det er min fars! Jeg har brugt penge på 4 points, rundt og giver mig et nyt. Play with my cash in. Seriøst, jeg føler godt nok, at Amdi, han er fell off, mand. De her highlights her, de er jo en uge gamle, halvdelen af dem. Det var det, der skete. Jo. Ikke lige så sjovt anden gang. Men er det hovedet gå? Er det hovedet gå i? Jeg ved altså ikke, hvad der sker for tiden. Jeg lægger mega meget. Det er også bare helt spændende, det klip der. Nu kan jeg læse den. By the way, du kan tage det prime. Det kan man lige fikse tak. Chat, jeg tror mængden af jer i chatten, der har lyst til at være den der blok suppe lige nu. Jeg spiller ingen suppe. Mere, forstår, jeg kan ikke, når der bliver spillet de facts. Jeg kan ikke mere. Hvad er det, portion? Ikke mere. Ah! Prøv lige. Ah! Er det sådan, man gør? Hvor fanden blev det af? Ah! Jeg ramte min skærm. Og sker det ikke noget. Det er sgu da også meget nemmere at gøre det, når man har sådan et fucking Huawei webcam til en 10'er, mand. Are you serious right now? Fuck, det er dumt, mand.
Altså bare lidt dyrk chat. Hvor stor forskel er på de to cams her? Det er sådan lidt her, der er mit hoved bare gråt. Her er der faktisk sådan en dybde i billedet. Sådan der. Der er god mikrofon på. Hvad så sammen, og velkommen til den stream her. Snazzy, tak for de 5 måneder af streg. Sætter pris på det, brother. Thank you so much. Er der ear rape? Nej. Nå, vi skruer lidt ned en gang her. Sådan der. Please ikke råb. Fucking krallestream, mand. Det skulle da meget fint ud.